er gået over en måned. Det er for dårligt. Jeg er tilbage med en pack battle. Og i dag, der har jeg, ligesom jeg var lidt pointeret i introen sidst, hvor jeg ligesom lavede op til, jeg havde opgraderet format til begge. Jeg fik Cross med i stedet for. Men begge, han er her rent faktisk i dag. Come on. Ja, tak. Og vi er her for at vinde. Well, jeg tror måske, jeg er ubesejret. Jeg på den nok, det er så lang tid siden. Jeg tror måske, jeg er 2-0 i den her serie. Jeg er ikke sikker, men det kan være, det bliver ændret på i dag. Men i dag, der er tema selvfølgelig Radioactive. Derfor er det selvfølgelig det, som der kommer til at give 5 point i den her pack battle. Og ellers så er det meget af det samme, fordi så har vi Walkout, der giver 4 point. Inform, der giver 3 point, selvom siden sidst, hvor vi faktisk næsten byttet rundt, fordi Inform har fået så høj værdi. Yeah. Men vi har det stadigvæk. På 2 point, der har vi tidligere Liverpool, fordi begge er en Liverpool-fan. Og fordi det ikke skal være Arsenal hver gang, så tænker jeg bare Liverpool. Hvad er der sket der? De mødte Milan i en ret vild kamp 2005, så det bliver tidligere AC Milan og tidligere Liverpool, hvis vi går efter for 2 point. Og så til sidst, der giver vi selvfølgelig skud til EM med Danmarks gruppe. Vi skal pakke spillere, eller når vi får fra de tre lande, England, Slovenien og Serbien, som vi er gruppen med næste år, så giver de alle 1 point, så der burde være masser af point at hente i dag. Jeg tror, vi ender med at få væsentligt flere point, end du har fået i de andre videoer. Og det betyder også endnu flere pakker, fordi for hver gang vi runder 5 point, så skal vi lave en, hvad var det, det var en eller anden opgraderingspakke, der var, hvor du får 3 sjældne guldspillere eller sådan noget. Radioactive upgrade pack. Præcis. Som vi selvfølgelig ved, taberen skal kigge selv alle de pakker, han har skrabet sammen. Jeg har jo lavet regnestykket i forhold til, hvad vi faktisk skal åbne. Ja. Hvor vi simpelthen kan huske det. Vi har 60.000 coins pack, som basically bliver 50k, bare med lidt ekstra. Dem skal vi åbne 6 af, og så skal vi åbne 320. Det resulterer i 12.000 points. Hvis I ikke allerede har tjekket begge ud, så gør det. Der er link i beskrivelsen. Like for flere af de her videoer. De er sjove, også lidt dyre, men hey, det skal der også tænke en gang imellem. Så vi åbner 6 af, jeg tænker faktisk, det vi gør, vi åbner de her 6 60k packs, men vi får jo en pakke ekstra med 4 sjældne guldspillere. Så dem tager vi bare lige inden 100k, eller 120 er det så. Jeg håber, du er ready. Der igen, ball knowledge forventer jeg godt, du kan. Og du skal også Milan, by the way. Du er ikke kun Liverpool. Det skal også lige siges, at nu sidder vi optaget her 12:15 om natten. Så hvis ball knowledge lige er lidt lavere, end den plejer, så er det tidens skyld. Altså, jeg vil sige, Kraus blev exposed rimelig meget sidst. Så, det kan ikke blive værre, så. Nej, det er det. Jeg tror, vi er godt. Så Milan forventer ikke det store for mig selv fra, men må vi se, om jeg kan hive noget. Så ja. Begge, er du klar til, at vi åbner første pack? Ja, tak. Let's go. Jeg har åbnet. Jeg har også åbnet. Okay. Men, jeg får ikke en radioactive, kan jeg afsløre. Sådan. Det gør jeg heller ikke. Måske en walk-up dog. Bayern, kan jeg godt se, du får. Jeg får Pavard, så der er ikke meget der. Jeg får Dalmand. Okay, 83 i den første. Så er der ikke radioactive, der er ikke inform, der er ikke noget. Wow, jeg tror rent faktisk, jeg får absolut ingenting i den første pakke. Jeg har heller intet. Når der fortsætter lige Spanien, Italien, Holland, okay. Yeah. Så fik jeg et point. Nå, fordi du kunne bladre videre. Ja. Jeg fik Wijnaldum. Come on now. Nå, tidligere Liverpool. Ja. Hvordan? Jo, nej, André Silva. Han har spillet i AC Milan, har han ikke det? Jo, han har spillet alle klubber, han tæller i. Jo, han gør. Jo. Jamen, så tager jeg 2 point på den. Come on. Og så tror jeg. Ja, så er det også 2 point til mig. Men jeg har lidt... det er nuværende Milan. Goddammit, jeg troede det. Ja. Har du styr på det slovenske flag? Jeg ved, det er der, hvor Oblak kommer fra. Ja, okay. Jeg skal det, er begrænset, det er vel begrænset, hvor mange sjældne guldspillere, der er fra Slovenien, tænker jeg. Samme med Serbien, ikke? Er det ikke? Jo, Serbien har lidt flere, tror jeg. Ja, vi tager en 60k pakke mere. Ja, tak. Og der er heller ikke noget radioactive eller inform herfra. Heller ikke her. Jeg skal målmand for Aston Villa. Ej. Så der er heller ikke walkouts. Hvad er det der for noget fis? Inform! Vi tager den! Vi tager den! Come on! Det er så skam. Det er så fortjent. Jeg vi tager den. Det var min første 5 point. Så har vi Wijnaldum, tidligere Liverpool. Så det var 7 point. Ej, hvor skal der tjekkes meget? Det var sådan helt vildt. Ja, det er det faktisk. Hvad? Ej, jeg gider ikke spørge dig, men hvorfor... Hvad vil du gerne spørge om? Du må gerne. Nå, men jeg ved, du skal jo ikke svare. Men hvorfor er det, jeg har en eller anden idé om, at Jonathan David, han bare har en eller anden fortid i AC Milan, men der har han nok ikke. Så jeg tæller den ikke med. Jeg tæller den ikke med, men har han det? Nej, det tror jeg ikke. Okay, godt nok. Jeg er ikke sikker. Jeg kan afsløre, at jeg fik 0 point. Ja, okay. Super. Jeg røg op på 7, så det var det første playpick. Jeg må indrømme, jeg har faktisk... Jeg ved ikke, om jeg har glemt englænder. Umuligt, jeg ikke har fået en englænder, men det går lidt stærkt. Hold nu kæft. Jeg fik også englænder i den der. Jeg har fuldstændig glemt at tælle England med. Jeg tænker kun Slovenien og Serbien. Og det er for sent nu, ikke? Jo, det er for sent. Fuck. Fordi jeg ved, at Reece James, han var den, der var forrest i min Nå, jeg har åbnet den næste, by the way. Også mig. Og der får jeg Spanien. Cam? Danmark? Olmo? Okay. Nå, og vi har ikke talt Danmark med. Nej, det plejer jeg egentlig godt have gjort. Jamen, det plejer altid. Men ikke i dag. Okay, ikke nogen englænder. Det kan jeg da trods alt selvfølgelig ikke nogen englænder her. Udover det, så er der packsene, der er også virkelig dårlige. Ja, det må man sige. Ja, jeg fik 0 point igen. Det gjorde jeg så ikke i sidste pakke, men i den her er jeg rimelig sikker på, at der er ikke et eneste point. Nej, jeg kan heller ikke lige finde noget tidligere ud her. Jeg glæder mig til at blive exposed for det, men jeg tror ikke, der var noget. Er ikke noget bedre end at være med i din video og så tjekke kommentarfeltet bag. Føler man sig rigtig dum. Fuld af komplimenter. Eller noget. Vi åbner en mere. Tyskland. Okay, vi tager den. Double walkout? Nej, bare eller hvad? Kroos? Ja, vi tager en walkout. Det er 4 point. Sygt.
Jeg er ikke i nærheden. Nej, desværre. Så er jeg op over 10 point, og der er Luke Shaw. Jeg fik en englænder, kom on. Jeg ved, hvor mange af dem vi rigtig har misset. Ja. Nå, Walker er der 4 tidligere. Nej, det var englænder, så det var 5, så det er 12 point. 12 point? Er du på det? Ja. Du synes sindssygt, jeg har 3. Ja, jeg har godt lagt mærke til, at du har ikke sagt så mange point, så jeg gik heller ikke ud for, at du havde vildt mange. Men jeg er jo også manden med verdens dårligste packlop. Så er det altså også svært. Jeg får ikke nogen walkouts i de pakker her. Det er rigtigt, men jeg bliver testet på Liverpool og Milan, når det er sådan Premier League, sådan, eller okay, det er Liverpool også. Men sådan, det ved jeg ikke, Chelsea synes jeg bare var nemt, men det er fordi deres klub har eksisteret sådan 10 år. Og Arsenal kan jeg jo, men jeg synes, det andet der har jeg helt sikkert misset et eller andet. Jeg åbner en ny her. Okay, jeg er med. Det er ikke. Åh, det er så tæt på at være en walkout, som det overhovedet kan være. Det er det her godt nok ikke. Det ved jeg ikke, om det er. Jeg tror, hun er 85 inden her. Jeg ved ikke, hvad land det der det var. 84. Hun var 81, den jeg fik. Hold da op, det er kritisk. Ja, det er skidt. Og jeg tager en Wijnaldum noget mere. Det kan vi jo ikke sige nej til. Er der andet, jeg lige har... Simpelthen ikke. Og jeg får de samme spillere i alle pakkerne, synes jeg. Alle pakkerne ligner hinanden. Ja, jeg vil sige, der er nogen, jeg lidt har gennemganger på. Hvis vi nu var kommet i gruppe med Spanien, ikke, så havde jeg sørme hygget mig. Ja, jeg tror, at Spanien og Tyskland og sådan nogen, de burde ikke rigtig tælle med. 0 point igen til mig. Det er sene comeback, jeg kan mærke. Jeg fornemmer, du sidder og griner, og jeg synes bare ikke, det er sjovt. Ja, by the way, jeg har ikke noget overblik. Hvor mange har vi åbnet? Okay, så sidste af dem her. Jeps, lad os komme væk fra dem hurtigt. Og de har jo været fantastiske. Ja, fantastisk ringe. Kom nu, please. Dortmund, nej! Hvem giver jeg her? 84 rated, come on now. Ja, det samme, Jan Sommer, 84. Kunne det ikke lige være Kobel, så er det walkout? Jeg føler mig også lidt dum nu. Jeg sidder og kigger på halvdelen af mine spillere og tænker, de kunne godt have spillet i Milan, men... Ja, det prøver jeg ikke at gøre for meget. Jeg får nogle indre spillere, men det kan jeg ikke bruge så meget. Jeg tror også, jeg har 0 point i den her. Jorginho, han kom fra Napoli, så han har ikke spillet i Milan. Jeg tænker sådan, nej, du kender godt Buendia, ham fra Torino. Torino, ja. Han kunne godt være sådan en, der har failet i Milan. Fuldstændig. Og ja, det er sådan nogle spillere, jeg også overtænker så meget på. Ja, det er det. Jeg noterer mig 0 point, og så er vi færdige med 50 packs. Og så tager vi lige de der bonus packs, som vi har 6 spillere i. Så. Men kan det virkelig passe, at jeg har fået 0 point i 4 af pakkerne? Eller er jeg bare virkelig dårlig til det her? Jeg ved det virkelig ikke. En af delene. Nå, jeg har allerede åbnet mine, og det var ikke godt, kan jeg sige. Det er jo heller ikke godt. Okay, også bare når halvdelen af pakken så er kvinder, så bliver det også svært. Jeg aner da ikke, hvor de har været henne før. Hey, jeg fik bare en alderdom igen. Come on now. Det er 2 point. Han er den, der høster flest point i den her video. Ja, tak. Jeg har også fået 2 gange. Uha, der er mange ting, der skal tjekkes, synes jeg. Nå. Jeg går for fire spillere? Ja, jeg prøver også. Jamen, jeg vil gerne lave comeback, altså det er pinligt, hvis jeg ender den her video med at skulle kviksel et player pick. Jeg vil gerne bare have nogle point. Ja, jeg kan godt følge dig, Hvem får jeg her? Er det, hey, det er walkout. Det er walkout. Er det? Var det Little? Nej. Ja? Nej, det er det ikke. Oh my god. Little, hun er fra Skotland. Fra Skotland? Det er det norske flag, hvis du var i tvivl. Ja, jamen det... Nej, det var jeg dog ikke, men... Nå. Caicedo kunne jo have været Liverpool. Det kunne jeg ikke bruge så meget. Det var bare for lidt glidet selv i tåret. Sorry. Skulle vi være kede af at have misset Caicedo? Nå, I ikke har en 6, så burde det måske, men... Jeg har endnu med min. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. My bad. Jeg går videre. Ja, jeg er også videre. Jeg skipper også bare det her. Yes, et engelsk flag, så ved jeg, det er en englænder. Come on. Det er rigtigt. Ej, så får jeg 4 kvinder, 3 fra USA, 1 fra Sverige. Jeg fik også en kvinde. Det er den højst rated, jeg har fået. Okay, hvad fik jeg? 85. Og Bacirotto. Du lyder også som en, der har spillet i Milan. Men du må nok hellere... Jeg tror ikke, jeg kan give den bare på navnet. Super. Essentio. Endo, når man snakker om solen. Jeg må få... Høj, Italiens CM. Og Juve. Så, ja, klart. Altså, hvis vi bare var i gruppen med Spanien, så væltede vi da i point. Yes! Men de her packs, der forventer vi heller ikke gode spillere. Jo, men det, jeg har fået flere point i dem her. Nå, du fik en endelænder med. Jeg fik Watkins. Kom on. Jeg åbnede min sidste af de der 4 pakker. Eller 4 det gør jeg også nu. Jeg tror, jeg har fået Spanien med alle sammen. Jeg vil bare gerne se noget. Ja, jeg fik godt. Fedt, du lige kring tiden. Ja, I'm sorry. 2 gange Nigeria, 2 gange Spanien. Kan jeg ikke bruge til. Yes, jeg fik en, der hed Bartrip. Åh, englænder. Super. Ja. Hvad er du sådan op på nu, i det vi går videre til 120 packs? 2, 3, 5, 6, 7, 8 point. Det er faktisk imponerende, hvor lidt point, men jeg har. Men nu bliver... Jeg har 14 point. Wow. Men altså, packsene bliver jo så også grande nu begge. Ja, lad os nu... Lad os håbe. Jeg ved ikke, okay, det er kun de næste 3 packs, men der er 24 spillere i hver. Og så får vi også en pakke ekstra med 8 sjældne spillere, som så lige 24 ekstra. Ja, der må satme være noget at hente der. Jeg tænker, hvis vi ikke hiver point nu, så er der noget helt galt. Så er du ready med den første? Ja, det er jeg. Nej, ikke begge. Forkert. Du har været en forkert pakke. Begge. Men jeg får et icon. Du får en icon? What? Ja, Pirlo. Jeg har ikke lige point for den, men jo, han har spillet i Milan. Ja, okay, og han er walkout, selvfølgelig.
Var det sygt, du åbner den forkerte pakke? Du åbner en, der er halv så billig som den, vi skal åbne. Nå, ja, var det her en af 30K-pakkerne? Nej, det var en 60K-pakke, du åbnede. Nå, vi så det er dem, vi lige har åbnet? Ja, det er det faktisk. Oh my god, og så får jeg Pirlo nu? Ja, det er det, der er faktisk imponent. Nå, ved du hvad, så trykker jeg nej på min, og så åbner vi bare to ekstra af dem. Nej. Vi kører videre. Jamen, det skal jo gå lige op. Hvad sker der også, hvor du pakker? Okay, ikke åben. Jeg skal lige åbne mere. Men altså, jeg fik 8 point der. Sygt nok, at du, du får en Icon, men jeg har ikke lige givet ekstra bonuspoint for Icon eller sådan noget, men ja. Nej, det skulle du have gjort. Men han spillede i Milan, så det er jo trods alt. Ja. Trods alt noget. Nå, nu åbner jeg min 60K, og så forventer jeg altså at få en Icon. Nå, okay. Og England! Vi tager det. Oh, venstre ving. Nå, så er det ikke walk-out. Så er det 85, jo. Det bliver Jack Grealish. Tabte den 50-50, desværre. Har vi noget? Vi har noget Shaw, og vi har Firmino. Så der er trods alt lidt point at komme efter. Så hvad har vi? Vi har England, det er 2 point. Og så tidligere Liverpool. Nej, England er 1. Ja, men jeg har 2 englænder. Ah. Så England 2, Firmino 2, så det er 4 oveni, så jeg er på 18 point. Hmm. Måske er 50 bare bedre. I hvert fald for point. Come on, back-to-back Icon. Yes. Nej. Måske jeg har Ginter, altid Ginter. Okay, det er ikke Ginter. Kom nu. Emerchan? Nej, det kan ikke være Emerchan, jo. Frankrig. Målmand. Milan, please! Nej. Eller jo, det er walkout, men det er så ikke tidligere. Men vi tager det, det er walkout. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er nødt til at juble over. Og det er Milan, men det skal være tidligere Milan. Ikke nuværende. Nå. Men det er trods alt walkout, så det bringer mig op over 20 point. Så er der McAllister, det er sgu også nuværende. Sygt nok, at lige præcis i sådan en pakkeåbning her, så får man bare ikke sådan en som Kostic, som man ellers pakker 1000 gange. Kostic? Ja, han er fra Serbien. Ja, det er rigtigt. Og Vlahovic også for den der skyld. Jeg har ikke set nogen af dem, tror jeg. De har bare været der 4 packs, du ikke lagt mærke til. Jeg tager en 0'er igen. Okay, så tager jeg plus 4, så det er 22. Fik du 4 i den pakke der? Jeg fik jo walkout, han har 4 point. Hvorfor har jeg ikke fået nogen walkouts udover et Icon? Jeg håber, du talte pointene med der. Gjorde du det? Jamen, det gjorde jeg. Jeg talte 4 point for walkout, 2 for, at han var tidligere Milan, og så fik jeg 2 englænder. Men jeg fik ikke tjekket pakken sådan 100% igennem, så det kan være, der var mere. Nej, det er fair nok. Nå, lad os åbne de her små 4 pakker. Ja, mit hoved er eksploderet af det her, fordi jeg føler, som du siger, alle kunne have spillet i lige præcis Milan. Alle kunne have spillet der. Ja, jeg får en, der spiller i Milan nu. Er du klar? Sambo. Han har spillet i Fulham. Det kan jeg ikke bruge så meget. Nej. Götze, Gonzalo, Inacio. Altså, det var sådan en, han kunne stille have været der. Nej, bro, han er 20. Nå, okay. Han er fra 2001, så er han lavet. Han er 23, er det ikke? Nej, det er Snart. Ja, roligt. Sidste af de her små pakker. Ja, de har altså ikke givet så mange point. Det er her, jeg forventede alle englænderne, de lå. Portugal. CM. Ruben Neves. Nej. Du lige fik Tonali. 0 point igen. Lazzari. Du kunne godt have spillet i Milan. Nu er det 100 kopæk til, men nu har jeg tænkt at åbne flere 60 kopæk. Ja. Du skal bare lige guide mig. Hvor jeg skal hen. Du skal lige en mere til højre, så er den der. Der, til venstre, mener du. Nå, okay, din står byttet rundt. Min, den står i sådan en kronologisk rækkefølge. 6,3% har vi for Radioactive, så den burde faktisk næsten give flere point, men du er klar til at åbne? Ja. Sindssygt. Og let's go. Får vi noget? Nej, ikke engang inden får man noget. England, kom nu! Se dem, det er Rice. Nej, det er... Oh, er hun ikke walkout? Nej, det er hun ikke. Jeg får dobbelt walkout. Ej, det er bare så... Og Serbien! Og det er Oblak! Yes! Nej. Let's go, man. Og jeg får ikke engang en walkout. Jeg er på tavlen. Kæmpe meget på tavlen. Ej, hvor er det der. Det er jo kæmpe klods, du laver der. Ej, og så er der en nuværende Milan-spiller. Det er træls. Ja, selvfølgelig. Okay, så nu skal jeg lige tale sammen. 8. Ja, de her packs, de store, så det tager lidt tid. 8 for walkout. 9. 9 med Slovenien. Okay, så 4 englænder. Wow, hvordan får jeg ikke... Jeg får ikke en eneste englænder. Du fik 4 okay, wow. Sabli. Jeg fik 4 englænder, ja, så det var 4 point. Så det bringer mig på 26. Men ellers så er det bare Brozovic. Det er tidligere ændret. Please ikke sige, at jeg bliver exposed for hårdt på... Kender. Nej, det er Spanien kun. Ja, nej. Og heller ikke nogen walkout, som jeg synes er lidt skabt i sådan en pakke. Men det er så, hvad det er. Jeg er kommet videre i mit liv, må jeg sige. Ja, det bliver også nødt til. Det er slut. Opgiv. 8 sjældne, kom. Come on, 8 sjældne. England. Pis. Spanien. Oi. Det er ikke særlig godt. Det er fucking unbridge. Jeg bliver skammet for hårdt nu. Same. Okay, Wan-Bissaka. Okay, jeg fik ikke noget. Hvordan har jeg ikke fået en eneste for Serbien eller Slovenien? Det er fuldstændig sindssygt. Nå, 27 point, fordi jeg får en enkelt for England. Men jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen af dem her, der lige har rendt rundt og repræsenteret. AC Milan. Hvordan har jeg ikke fået nogen tidligere Liverpool-spillere udover Wijnaldum? Gini Wijnaldum, jeg tror heller ikke. Jeg tror også, han er den eneste, jeg har fået. Men igen, jeg har måske heller ikke den med størst knowledge for tidligere. Nej, du fik også Firmino. Det er rigtigt. Det er rigtigt, det gør jeg. Og ham pakker jeg altså sådan 1000 gange om ugen, cirka. Så må du bare pakke ham nu. For det er, well, sidste pakke, hvor vi skal købe den. Og så får vi en serveret efterfølgende. Så er du ready? Ja, vi kører. Let's go. Please, jeg har også brug for walkout. Brasilien. Jeg får walkout. Center back. Ej, 84. Dobbelt. Det er jo GG. Det er jo GG. Du har jo, ja. Bruno Fernandes. Ej, hvor har det været hårdt, det her, mand. The comeback is
real. Hvor mange englænder fik jeg den pakke? En englænder ud af 24 spillere. GG's. Det bringer mig op på 27. Og det værste er, jeg vil faktisk ikke have point lige nu. Fordi jeg ved, at du vinder. Så jo tror flere du point, jeg får. Jeg føler ikke, jeg er så langt foran. Jo, det skal du være. Fordi... Skal vi tælle igennem? Inden den sidste? Ja. Nej. Skal vi ikke lige lade spændingen være? For jeg sidder faktisk lige nu og håber, at jeg ikke får spillere, jeg kan bruge. Fordi hvis jeg får 2 point mere, så skal jeg lave et player pick ekstra. Eller en pakke ekstra. Og så skal jeg jo kviktælle, for jeg går ud fra, at jeg taber. Så det her, jeg håber næsten bare, jeg ikke får noget lige nu. Nå. Jamen, jeg går altid efter at vinde, så... Ja, det gør jeg også, men jeg har bare opgivet på det. Lad os åbne. Jamen, jeg er ligeglad med den her pakke. Åh, for helvede. Jamen, jeg er allerede videre. Jamen, det er jeg ikke tvivl om. Jeg sidder bare, om jeg kan finde nogle sidste point for at skulle lave et comeback, men det kan jeg ikke. Og der er ikke en af jer, der har været i AC Milan. Jo, nej, Chiellini, han har kun været i Juve, goddammit. Jeg er bare glad for at se en italiener. Jeg vil sige, at jeg fik ikke nogen point i min sidste pakke. Okay, så skal jeg have jordens største pakke. Jeg skal faktisk bare have Pirlo. Det var perfekt, jo. Jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg er så langt foran. Virkelig? Du har fået så mange flere walkers, end jeg har jo. Nå, jeg prøver. Sidste pakke. 8 spillere. Og han inden for om Grækenland. Nu holder det da. Forest. Jamen, tak for ingenting. Det er i hvert fald ikke walkout. Der er så heller ikke inden for ham, for så var den nok kommet frem. Hvor mange englænder? 0. 0 englænder. Jeg fik André Silva til AC Milan trods alt. Hvilket bringer mig op på 30 point. Hvilket vil sige, en pakke ekstra jeg potentielt skal sælge, hvis det er. Relevant. Var der Hem Dias? Den er god nok. Ja, så er på 32. Nej, jeg tror heller ikke, jeg kan finde mere ud af den her. Nu var jeg også hurtigt til at gemme de andre klubben, så det var dumt. Men jeg kan stadig ikke tro på, at jeg har vundet. Det må jeg sige. 32 point. Begge. Hvad er endelig... Okay, skal du høre... Hvad vil du høre? Nu skal jeg lige tænke over, hvordan jeg skal formulere den sætning. Okay, skal du høre det mest imponerende først? Kom med det. Ud af de 20 pakker, der fik jeg 11 pakker med 0 point. Det er meget flot. Ja. Men alligevel så er jeg nær på 35. Ej, okay, så det var faktisk tæt. Pirlo grinden. Det er sygt, den Pirlo-pakke der, den bare klotcher. Det værste var, Pirlo-pakken, den gav... Hvad tog jeg på den? Den tog jeg 8 point for. Ja. Og jeg det passer fik... meget godt. Ja, men de der 2 double walkouts, der fik jeg 9 og 10 point. Så det var ikke engang Pirlo-pakken, der sådan gav flest point. Næh, det var sygt, du får 2 gange et double walkout, jo. Ja, det er fucking vildt. Jamen super, så laver jeg, det bliver så 6 radioaktive opgraderinger og kviksætter dem alle sammen. Ja, tak. Nu er det lidt. Ja, nu kommer vi til den mindre sjove del, mest fordi jeg var her ikke sidste episode. Det var meget sjovere bare at skulle sidde og være vidne til Kraus, bare skulle kykke selv alle mulige spillere. Nu skal jeg selv sidde og gøre det. Ja, tak. Så ja, du kan læne tilbage, Begge. Du har både pakket en icon, og du skal sidde og se Mike kvikke selv. Og vi har ikke pakket nogen radioactive endnu, så det bliver rigtig fedt, hvis du lige gjorde det. Nej, jeg magter ikke, jeg skal pakke det noget. Det skal bare overstås, okay? Jeg gider nærmest ikke. Nej, ikke sige venstre ving. Og så angriber. Okay, det er ressource, det kan jeg leve med. Ressource. Yeah! Kan jeg sælge den anden? Nej, det kan jeg. Nå, jo. Jamen, så tager jeg coinsene. Det må jeg jo trods alt godt. 1500 eller 1100 mønter. Come on. Ikke nogen radioactives. Ikke noget info. Ej, inform vil gøre ondt. Ingen klar, der er på ikke Rashford. Fint. Ej, det er alligevel 85. Det er 85, ja. Damn. Goddammit. These packs are stacked. Også fordi, der er ikke sådan en minimum rating på, jo. Husk, så jeg kan jo bare få 375. Jeg er nærmest nødt til at ikke se hjem. Godt nok. Ej. Hvad er det for noget? Jeg er nærmest nødt til at fortsætte nu. Nu har jeg lavet 6 af dem. Nu skal jeg nærmest lave de sidste, hvad er der? Du skal lave 100. Ja, det er 100, der er i alt. Så mangler det 94. Så gutter derude, 2.500 der er ikke, så laver JK en video, hvor han åbner 100 af dem her. Det kan vi godt se. Eller 94, fordi nu har han åbnet 6 af dem. Jamen, jeg får ikke 2.500 likes. Det er ikke 2020 længere. Bevis det. 2.500 likes. Ikke Van Dijk. Fint. Van Dijk. Ej, hvis jeg fik Van Dijk, ikke også? Det er jo en eller anden basket mis. Det kan man ikke tænde sig at sige, jo. Jo, det kan man. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men jeg tror ikke, det var et kompliment. En vasket mis. Og så den udtaler mig ikke yderligere om. Ja, det tror jeg ikke, du har både for. Nå, ikke noget fransk. Fint. En lille biscuits eller sådan noget. Utelias. Ja, ved du hvad, det kan vi leve med. Jeg synes, for gode vibes, så skal du åbne 450 kopakken og kviksel. Og kviksel den. Okay, ja. Super. Ved du hvad, jeg kan bare kviksel den her. Er det ikke okay? Det kommer an på, hvad der... Ej! Kom! Det kan ikke tælle, når du får den samme hele tiden. Altså, det er jo så det eneste gode ved at have så stinkende ringe packlog, det er, at jeg skal ikke frygte for at kviksalde noget vildt godt. Måske. Ej, Grealish var stadig lidt irriterende. Jeg kan sige, det var det, fordi begge, du gik 11 pakker igennem uden nogen point, og det kan jeg faktisk sætte lidt pris på nu. Nå nej, eller jo, fordi jeg tabte jo. Hvad mener du? Jamen bare i forhold til, at hvis du havde fået mange flere point, så havde du faktisk ikke rigtig gjort en forskel, for det var min egen point, der selv afgjorde det. Ja. Så det er faktisk lidt meget. Så jeg skal faktisk næsten være glad for, at jeg ikke fik bedre, nu hvor du alligevel vandt. Jeg fik 11 donuts for ingen nytte. 11 donuts, simpelthen. Ja. Er det ikke godt at få donuts? Nej, det er ikke godt. Jeg vil sgu da gerne have en donut. For en donut i skolen, så er det fordi, du går hjem med en 0-0'er jo. Ja, okay. Havde det ikke briller? Jo, i Danmark. Okay, men i udlandet, der kalder man det donut, eller hvad?
Ja, ja. Okay, super. Det gør han lige nu. Ja, men i både udlandet og i Danmark, der kalder man det her en outro på videoen. For vi er nødt til slutningen på videoen. Så hvis I kunne lide den, og hvis I ser mere Pack Battle eventuelt med begge, så smid et like og subscribe til os begge to. Så bliver vi meget, meget glade. Jeg er ikke længere ubesejret. Jeg er ikke engang sikker på, at jeg faktisk vandt første episode. Wow. Jeg har en dårlig hukommelse, men det føler jeg bare. Jeg føler, jeg vandt først. Nej, jeg tror, det er fordi første episode, der skulle vi begge to kviksælge. Så det var som om, der ikke rigtig var en vinder. Altså sådan, taberen, der var bare to tabere. Taberen skulle bare kviksælge lidt mere, hvis det giver mening. Men jeg vandt episode 2, og tabte i hvert fald episode 3. Må vi se, om jeg kan få revanche episode 4 mod whoever det bliver. Men anyways, tak fordi I så med. Tjek begge ud, og ses vi bare igen næste gang. Hej hej.